vide i hvert fald. Jesus. Jamen, goddag alle sammen. Det er Nikolaj fra Lupinvej podcasten. I dag der skal vi kigge på et forholdsvis nyt udgivet spil, der er udkom her tilbage den, tror jeg, 15. september. Det hedder Metal Hellsinger. Det er udgivet af Funcom og udviklet af The Outsiders. Jeg ved ikke rigtig, hvad de har lavet før, så det skal jeg ikke kunne gøre mig klog på. Spillet er lige pt. På Steam og Game Pass. Jeg vil sige med det samme. Hvis du godt kan lide Doom, specifikt Doom 2016, ikke så meget Doom Eternal, det nyeste Doom, men hvis du godt kan lide det, og hvis du har 4-5 timer, du har brug for, hvor du løber rundt og skyder demons, mens du er en demon herself, så er det nok meget sjovt. Jeg vil nok anbefale at kigge på Game Pass versionen, fordi det er den, der er gratis. Jeg synes spillet er interessant nok for noget af det gameplay-mæssige ting, jeg kommer til at vise jer. Men måske mest over i, at det er, man spiller 4 timer, og så er man let done med det spil. Og jeg ved, at prisen på Steam er 40 euro, så det skal man måske også lige tage into account. Men basically, det er Metal Hellsinger. Er et Jesus. Det er et beats per minute spil, eller beats per metal drum spil. Det handler om, at du skal holde rytmen kørende. Du skal få en masse komboer op at køre. Og så se cool ud, mens du gør det. Og jo højere, jo flere beats per minute du kan ramme, jo mere præcis du kan være, jo mere perfekt du rammer, jo mere potentielt skade giver du, og jo mere får du bygget op i din, skal vi sige, din booster osv. Grunden til, at jeg forklarer alt det her, det er, at når jeg kommer til at sidde og spille spillet, så er det rigtig svært at forklare helt præcis alle punkterne, der foregår. Fordi der er den her rytme, man skal køre, og jeg er dårlig til rytmer. Ja, og musikken er, som musikken nu er. Det er metal. Det er sådan lidt thrash metal. Det er sådan epic romance-agtig metal. Og jeg tænker, at vi bare starter på den første, fordi så får man... Nej, vi starter på den her. Vi starter med Stygia. Så får man en rimelig god idé om, hvad det her spil er. Så vi vælger Stygia. Så kan man høre, at musikken ændrer sig lidt. Bliver vildere og vildere. Så kan man se top players, hvad de har fået i score hernede. Nu har jeg unlocket lidt forskellige ting, så jeg selvfølgelig kan gå tilbage og potentielt gøre min score bedre. Så i det her tilfælde, i den her bane, så vil jeg nok højst sandsynligt kun have unlocket shotgunnen. Og pistolerne osv., de kommer først senere. Jeg mangler stadigvæk et våben at unlock hernede. De her, det er sigils, som du unlocker, og de har alle sammen forskellige egenskaber. Det er sådan noget som for eksempel, hvis du rammer et beat sådan lidt off, jamen så canceler den ikke ud, hvad skal man sige, din hitstreak, så den ikke bliver tabt, så du stadigvæk kan køre videre og holde den kørende. Jeg har ikke indtil videre haft det sådan over... Altså, spillet kan blive svært i den forstand, at du vil gerne have, at du rammer beatet, fordi med det samme, du er ude af beat af spillet, så føles det weird, fordi musikken konstant ændrer sig. Og det tager dig sådan... Det tager både en ud af spillet, og det er både sådan lidt immersion breaking på en eller anden måde, fordi du er hele tiden meget bevidst om, at du skal ramme et beat. Du skal hele tiden køre with the beat. Og med det samme, den ligesom er ude, så er der nogle, i hvert fald nogle ting for mig, hvor jeg bliver sådan, jeg sidder og spiller et spil. Det er det, der sker. Så de her, dem kan du unlock på forskellige måder. Jeg kan lige vise dig, hvordan man unlocker dem, så vi går lige en gang ud. En gang tilbage. Så du klarer de her torments, og torments er for at unlock sigils. Og torments er basically en små arena, hvor at du er tvunget til at spille spillet på en bestemt måde. Så det kan være, at inden for x antal sekunder,
skal du nå at have dræbt I don't know, 50 monster, eller du skal, hvad hedder det, hver gang du dræber nogen, jamen så bliver dit våben udskiftet osv. Og så unlocker du så de her forskellige sigils. Dem unlocker du ikke, mens du spiller selve den primære bane. Så jeg tænker, at jeg tager pistolerne til at prøve, og så lad os se. Jeg kunne godt lide den der. Den var sjov. Det er sådan lidt en granatkaster rocket launcher ting. Det sjove er ved det her spil, fordi det er sådan rytmebaseret, så man skal ikke tænke så meget på, at våbnene er, hvad det våben nu vil være i et andet spil. Så ja, du har en shotgun, men shotgunen er en bestemt instrument, hvis man ligesom opfatter det på den måde. Så shotgunen er sådan den tunge, det er næsten sådan baseline, det er sådan og så pistolerne er lidt mere over i sådan det hurtige rhythm halløjse. Så der er sådan, alle våbne har nogle forskellige egenskaber. Det er faktisk det sjove er ved det her skull, som 50 Cent, Blood on the Sand, selvfølgelig gerne vil have fat. Ah, okay, det er ligegyldigt. Hvad sidder jeg og snakker om? 50 Cent. Hvis man har prøvet 50 Cent, Blood on the Sand, så har man spillet et episk spil. Det kunne være, vi skulle prøve at se på det på et tidspunkt. Men det her skull, det er basically sådan, det er dit primære sådan keep rhythm going våben. Fordi det er bare, du kan hele tiden skyde den af, sådan, der er ikke noget reload time, og du kan bare få det til at køre. Og jeg skal nok vise jer, når man kommer ind i spillet, hvordan rytme bliver vist til spilleren. Så enough of me talking, let's get on with the demons and the slayings. Enter hell. Yeah. I remember this place like it was yesterday. Wish I didn't. Metal, metal, metal. So much metal. Som man kan se, på sigtekornet, så har vi har sigtekornet, og så har vi de her pile, der kommer ind, og det er den, der indikerer vores rytme. Vi skal ramme den sorte del af pilene, så vi siger bum, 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 bum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Det er basically sådan, du holder rytmen kørende, og nu kan vi se, at vi har allerede fået bygget en one-time ting op at køre. Og som hende her metal lady dame har jeg nogle forskellige moves. Jeg kan lave double jump, jeg kan lave noget dashing, og hvis jeg holder det i rytme, jeg ved ikke, jump er sådan lidt underligt, fordi den bliver ikke registreret som, at det er en del af rytmen, men for eksempel, hvis jeg kunne, dum, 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 så kan du basically holde din dash kørende. Hvad vil lige ned der? Og det er det samme med pistolerne. Altså, som jeg har forstået det indtil videre, så er alle våbne unlimited ammo, fordi det her spil vil være basically umuligt at spille, hvis der var en eller anden form for ammo drops, så vi kører den om. Bam, bam. Men det her, det bygger ikke. Hvad hedder det? Og så kommer der en quick reload. Den her, den holder rytmen kører. Så lad os prøve. Og nu holder jeg kæft, fordi nu skal jeg lige koncentrere mig lidt. Gambian starts the murder parade. Og jo bedre du klarer det, jo mere du holder i rytmen, jo mere metal bliver musikken. Så jeg er kommet til sådan et punkt med det her spil, hvor at, fordi jeg som I nok kan se, er så dårligt til at holde rytmekøren, at jeg bare bliver ved med at skyde. Og jo mere din rytme er rigtig, eller korrekt, eller rammer, jo mere skade giver du. Åh, nu nåede jeg ikke min reload her.
Så den her skull kommer du basically hele tiden tilbage til, fordi du vil gerne holde din rytme kørende. Og der er lidt help her. Og vi har også de her kills. Hvad hedder det? Ultra kills. Ligesom man havde i Doom. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Men det er basically, at du, når du har stunnet fjenden nok, så kan du gå ind og lave et kill, som gør, at du får lidt health tilbage. Og der har vi lidt større. Og som man kan se med ved siden af mit health nede i bunden, så har vi et kuglemeter, som er basically våbnets ultimate. Så den her, den skaber basically en kopi af en selv, som bare giver, hjælper med at kæmpe mod fjenderne, som man kan se her. Og en ting, jeg fandt ud af lidt senere, da jeg spillede spillet, den ultimate er forskellig fra våben til våben, så du kan sådan set bare banke en ultimate op og bruge den til senere. Så du kan for eksempel, den her, den er uafhængig af sværet, uafhængig af pistolerne. Så det er faktisk en meget smart ting, som du nu nok kommer til at skulle gøre nyt af, når du kommer længere ind i spillet, fordi at så bliver missionerne bliver godt nok lidt mere indviklet. Selve fjenderne, der er der, bliver sådan lidt sværere at... jeg misser helt nu. Og det er sådan set bare, fordi jeg vil prøve at bygge den her, så jeg kan vise, at... Så nu har vi den her bygget op, og nu kan vi bank den til senere brug. Og så kan vi bruge pistolerne, så vi får banket den lidt op. Wow, goddag, Mr. Damon. They were ready for us. At least they tried to be. Og jeg ved ikke, om det er, men det, den der voice actor, der hele tiden chimer ind, er ret sikker på, det er Troy Baker. Det lyder meget som Troy Baker. Uh-oh. Så det sværeste, jeg har haft med det her spil, det er at bruge sværet. Sværet er faktisk sindssygt... det giver helt meget skade, men problemet er bare, at jeg synes, det er sygt svært at få den til at være i rytme. Jeg vil sige sådan, i forhold til musikken, jeg synes, musikken er fin i forhold til, at det kører bare den her 1-2-rytme. Om man kan lide musikken, det er sådan noget helt andet. Jeg er ikke lige, den her form for metal er ikke lige min type metal. Hver bane har sit eget metal-nummer. Men jeg synes, at det, der er det nice ved, det er, at man har bare lyst til at bare køre og bare blive ved. Jeg tror, det er det, der ligesom har holdt mig kørende i spillet. Og så prøve at se, om man kunne få en lidt anden high score. Så historien til spillet er basically, at du er den her demon lady,
som har mistet sin stemme, og som er på udkig efter sin stemme igennem helvede, basically. Jeg tror, der var noget der bagved. Det var der ikke. Og i starten af spillet, der finder hun det her skull, som... Lad os bare sige, det er the skull of Troy Baker. Som hjælper hende med at give hende en stemme, mens hun bekæmper alle de her dæmoner. Og that's kind of it indtil videre, hvad jeg ligesom har oplevet. Og jeg har gennemført fire eller fem baner. Alle banerne ender med den samme boss. Og det forstår jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor det er. At det skal være den samme boss hele tiden. Du basically kæmper mod altså, djævlen, og djævlen har forskellige inkarnationer igennem som en slutboss til alle banerne. Det er bare vildt kedeligt, at det bare altid er den samme boss, du skal dræbe. Og indtil videre har jeg ikke set nok variationer i den ene boss til at være sådan, det er okay, at de bruger den samme boss. Det er bare sådan, det føles weird, det føles lidt cheap måske, at de gør det på den måde. Og det var derfor, jeg også fik sådan, hvis man har spillet 50 Cent Blood on the Sand, så vil man vide, at alle bosserne i 50 Cent er, en helikopter, som du skal dræbe. Og det er bare sådan lidt, okay. Banen skal ligesom bare slutte på en eller anden måde. Jeg tænkte i starten, kan jeg vide, om det her det bliver sådan en eller anden form for sådan speedrunner-agtigt spil, ligesom Neon White er. I den forstand, at det er sådan en, om det handler om highscore, det handler om at se, hvor meget bedre er du end andre osv. Men jeg tror, det gode ved Neon White, det er, at banerne er så korte. Og at det er så fokuseret på at være et speedrunner, hvor det her, det er bare... Det er bare et traditionelt first-person shooter. Det er en Doom, endnu en Doom, hvad havde jeg sige, Doom-klon. Men det er et Doom-spil. Altså det her, det ligner fucking Doom 2016, altså som noget kan være, ikke? Og indtil videre, så har alle banerne bare været sådan lidt ens. Og fordi musikken aldrig ændrer sig, du vil altid have et 1-2-1-2 rytme kørende, fordi ellers ville det her spil basically være umuligt at spille, hvis det var, at der var variable rytmer, der ligesom kørte. Så ville det ikke være et spil, der ville være sjovt at spille. Men ja, altså, hvor Neon White gør det godt med at være et speedrunner, der gør det her det godt i at bare være et okay first-person shooter. Grunden til, at jeg holder lidt her, det er, at vi kommer hen til... hen til bossen nu. Og så kan man se, at den her boss, som man kommer til at møde nu, det er den samme fucking boss hver gang, som gør lidt anderledes ting per gang, og er lidt mere avanceret, men det er stadig bare den samme boss. Og that's kinda boring. Lad vi se. Den kommer herover. Ah. Og den der move er det samme fucking move, der er ved alle gange, man spiller den her boss.
the face of infernal justice. Og jeg hader de der. Ah. Og tilbage igen. Der er bare et eller andet ved det her, når man kommer til den her del af hver bane. Det er bare sådan... Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke den her del. Fordi den her del er ikke sjov. Den her del er bare så... Det er så monoton, og det er så... Det er bare det samme fucking hver gang. Ja, det, ja. Det er sådan, min hjerne er allerede slået fra, at det er sådan, ja. Okay. Og that's it. Så det er ikke for at være totalt nederen for at sige, at det her spil ikke er, altså, er interessant eller ikke er godt osv. Jeg synes, det har... Det har en masse charme og så videre, og man skal selvfølgelig supporte, når et spil ikke bare er det, som alle andre spil er. Det problemet med det her spil er bare, at alle banerne, selvom de har forskellige looks, bare altid er... Det er den samme ting hver gang. Det er sådan... Starter en bane... Alle de her, altså det er jo A til B, og det er en kort lille bane. Det gennemfører den på altså måske 3-5 minutter. Og det er virkelig sådan, du starter i det små, og så bygger du op til, at der er den samme boss. Og det er sådan lidt det, og det der er sådan lidt øve ved det, at det er på den måde, at det er ligesom, at der ikke er mere i det i banen. Altså jeg havde håbet på måske lidt mere sådan traditionel, altså sådan Doom-levels, der var lidt længere. Men jeg kan også godt se, selvfølgelig, fordi det er et musikbaseret spil, det er basically et nummer, du afspiller, altså et langt metal-nummer, der kan vare altså 5 minutter, for eksempel, per bane. Som jo, det er jo sådan set, det er nice, det er sjovt, det er fedt at prøve. Det er stadigvæk, der er bare sådan en følelse af, at der er måske lidt bare, at det er sådan en, det er et fedt koncept. Og så er der måske ikke så meget mere i det. Så hver bane er hver banes musik er fra forskellige komponister, men det er primært fra nogen, der hedder Two Feathers, tror jeg nok det er. Hvad hedder det? Og så er der nogle enkelte af dem, hvor at det er et kendt band, Lamb of God, tror jeg nok har lavet et af dem. Serj Tankian fra System of a Down har lavet et af numrene. Well, og jeg ved ikke rigtig med den der Troy Baker-del om... Det er meget sjovt, men jeg var sådan... Ja. Igen, det er ikke for at være sådan totalt ned på det, men det er nu, hvad det nu er. Så man skal tage det som, har man brug for den her type first-person shooter, som er et traditionelt first-person shooter, men har bare den her rhythm element, der sådan er med til at differentiere det, og de her shield dudes er så nederen. Fordi du skal ramme deres hænder, før de gør det der, og så kan du skyde. Jeg tror, det er den her del, hvor jeg bare sådan stod lidt af, at den... Den der rytme. 1-2-rytmen. Bum, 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 bum. Så lidt... ja, okay.
metal, metal. Og det er basically Metal Hellsinger. Det er Metal Game. Metal Doom. Metal Doom løber rundt og dræbe dæmoner til The Rhythm of the Beat. Jeg synes verden er nice nok at se på og så videre. Og det er jo nærmest, det er jo genialt at lave et first person shooter, hvor at den primære ting er metal-delen, fordi at first-person shooter, specifikt Doom og så videre, er jo bare metal, som noget kan være. Så det der med at lave et koncept omkring det, og at ramme på det rigtige tidspunkt, for jeg kan nemlig huske, at noget af det fedeste med Doom er i Doom 2016 og Doom Eternal, det er det der med, når du rammer lige på et af Mick Gordons super riffs. Det er bare nice. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, at der er udviklere, der prøver nogle forskellige ting af. Det har nogle virkelig gode produktionskvaliteter. Masser af gode effekter og alle de der ting. Jeg er måske over i at prøve det på Game Pass. Se, om det er noget. Se, om det her med at holde en rytme kørende, som aldrig vil ændre sig, vel at mærke. Det vil altid være 1-2-1. Rytmen. Der kommer ikke til at være anderledes. Se om det er noget for dig. Jeg synes, det har nogle unikke elementer, og så er der også bare lidt sådan generiske ting i det, som måske holder det lidt tilbage fra at være et godt shooter og ligesom lander lidt i at være et interessant shooter, et interessant koncept, som har en meget kort levetid, i den forstand, at det er de her numre, du bare spiller, og igen, that's kind of it. Og når du har spillet dem, jamen, så går du sådan set bare tilbage til de enkelte baner for at se, om du kan, improve ens highscore. Og hvis det er noget, du godt kan lide, hvis du godt kan lide at køre de her highscore-ting, og hvis du godt kan lide den her type metal, jeg tror, det skal man også lige huske på. Det, altså, for mig er sådan, okay, jeg er okay med metal, men det her, det er ikke min. Det er ikke, it's not my cup of tea af metal. Men jeg er okay nok med at sidde og spille det igennem, bare for at se, hvad kommer der til at ske de næste baner, hvordan ser level designet ud. Det er sjovt. Det har elementer af nogle fede ting. Men det er også bare holdt lidt tilbage af selve gameplay-konceptet, at det ikke kan komme så meget videre end for eksempel en rytme, der kører 1-2 hele tiden. Men ja, det var Metal Hellsinger, et lille look på, hvordan det ser ud. Det er på Game Pass, som sagt. Prøv det, hvis det er noget for dig. Ja, og så ses vi bare til næste gang på en af vores video things. Og tak fordi I har kigget med på de forrige. Det er dejligt at se. Det er skønt, at se, at nogle af de små tal, de stiger en gang imellem. Så det er vi super taknemmelige for, og tak for al den support, der har været der på de her første videoer. Så vi håber at kunne få lavet en masse mere, så folk kan se nogle af de forskellige nye PC-spil. Jeg håber på at få sat noget op, så jeg kan optage fra PlayStation 5'eren og Xbox'en, fordi der er også nogle unikke spil derpå. Så lige nu er det mest bare PC-orienteret. Men det er okay, sådan er det. Man starter i det små, og så prøver man at se, hvor man kan komme hen af senere hen. Så ja, tak fordi I har set med. Mit navn, det var Nikolaj Frølund Jensen, og vi ses. Hej!